Men hvem i allerbedst kan lide Svømsen? Nemlig! Og det er fordi Svømsen er så sød og smuk og skæg og stærk og klog som ung. Den er så sjov, når den hopper rundt på sin ene lille tå. Og hvis I lover, at vi aldrig skilles ad, så bliver Svømsen oven i købet stærkt og glad. Det var synd. Tak, det kommer nu. Det skal vi have. Så, ud, monochef, og så er hvem der lige på alle. Hello, James. Hello, James. How are you? Tomgang. Ramlavden. Alt føles som tomgang. Jeg rykker ikke. Parkeringspladsen, den er stadig tom. Så jeg venter en omgang og tømmer flasken. Og her på pladsen vil jeg valde om. Jeg har råd på hjernet, og jeg fatter ikke, at jeg vil se. James, you know, this is party, really party, you know. Not like in Spain. It's not fun in Spain. Chin. Altså, du kan tage det helt roligt. Det er kun ham selv, der venter. Det er kun ham. Ja, det er ikke engang sjovt at kigge på det der. Nota, altid mata. Hello, James. Prøv lige at lægge penge op på her. Ja, jeg er nok, det ikke venner vi altså alle sammen ikke. Snart ikke kan man jo også ud. Luk sgu da røven. Nu begynder jeg godt nok at blive irriteret snart. Sådan. Han fik bare Danish drama. Jamen han forstår det ikke. Fordi vi synes jo, Jeppe den er så. Ved du hvad, vi kender. Helt ærligt, Anne, vi kender alle sammen og vil ind til byen. Ja, det gør vi. Jeg synes, det er en ærlig sag. Ja. Hvem er, man kan lige så godt lade være med at tale, fordi man sidder og gerne vil hjemme med. Man har dårlige brænder, og man sidder bare og glorer og venter på at komme hjem. Hvad er det, du doing? Vi hører Alex Dorffield. Ren. Hvad så, Kælling? Hvem er der spiller hvem med? Så må du ned på knæ. Og så gav du en taske. Det tvivler jeg på. Vil du komme til Prøv at spørge hende. Prøv at spørge hende, om ikke hun kommer og så gav en undskyldning. Hun var helt nede på knæ. Jeppe, han gjorde det ikke. Good, very good for people. Fucking paradise. I wake up in the middle of the night and say to Alex, you did wake cocaine. up in the morning light. Du kan nok. Hvad så i testen? Ved du, hvad hun har gjort? Derfor behøver du ikke at fortælle det, jeg fortæller dig. Hvad så i testen? Det var Jeppe, der fortalte det. Ved du hvad, Sinan har Up in the jeg morning vågner light. sådan her, og så ved jeg, at han har gjort det.